Jeg hedder Christiane Møgengræt, og jeg hjælper topatleter og iværksættere, selvstændige og ledere. Alle sammen mennesker, der er det til fælles, at de faktisk skal præstere ret ofte med at overvinde deres egne mentale begrænsninger, sådan så at de kan forstå sig selv og forstå andre på et dybere plan og skabe en hverdag, der giver mening, skabe et liv fyldt med succeser og frihed og glæde, og en oplevelse af, at rent faktisk at bruge sig selv fuldt ud i det her liv, som vi jo kun har et af. Og jeg er vild med, at du er selvstændig, at du måske er ligefrem er iværksætter, fordi jeg selv brænder for det felt. Det har været noget af det bedste, jeg har gjort, det var at blive selvstændig. Jeg har ultimativ frihed. Jeg har ultimativ tryghed i, at jeg tjener alle de penge, jeg skal tjene. Jeg som udgangspunkt holder jeg faktisk fri en gang om ugen, en dag om ugen. Og jeg har også besluttet, at jeg har 10 ugers ferie hvert år. Så jeg har valgt at være til stede hver dag i min virksomhed, de dage jeg er på arbejde. Og de andre dage, der er jeg til stede på en anden måde i mit liv. Og det er jeg fuldstændig vild med, er muligt. Det ville jeg ikke have haft mulighed for, hvis jeg havde været ansat. Så det her med, at vi følger en passion, og samtidig giver os selv nogle rammer, der gør os glade, det er noget, jeg under alle mennesker. Men vi skal tale om dig. Og hvis du er selvstændig, og det tænker jeg, du er, siden du er her, og du føler, at der er nogle udfordringer i forhold til at tage din virksomhed og dig selv til næste niveau, så ved jeg med sikkerhed, at du formentlig er udfordret eller begrænset af en eller flere af de her 7 mentale succesblokeringer, som vi taler om i de her små videoer. Og nummer 5, som vi skal tale om her, det er, at du har sådan et, jeg kalder det et noget for noget mindset. Og det vil sige, at vi faktisk afventer, at noget skal ske. Jeg skal have bedre resultater, jeg skal have flere kunder, bedre økonomi, nyt udstyr, når jeg er færdig med den her uddannelse. Før vi føler, at vi kan gøre det, vi ønsker, og skabe den succes, vi gerne vil. Så vi har indirekte sat os selv i en eller anden venteposition med sindssygt gode undskyldninger. Altså ofte er de jo ledsaget af gode, rationelle forklaringer. Men faktum er, at det i virkeligheden er bare, at vi bilder os selv noget ind. At vi i virkeligheden har kommet med nogle dumme undskyldninger, og det tillader mig simpelthen at kalde det, for at undgå ubehaget ved rent faktisk at tage de skridt, som der er brug for at indfri vores mål og løfte os selv mentalt, emotionelt op på et plan, hvor vi kan skabe den succes, hvor vi gerne vil. For du husker nok, som vi har talt om før, altså det niveau, du er på, den succes, du har nu, den afspejler din indre tilstand, den afspejler din ubevidste identitet. Og hvis jeg her bruger nogle ord, som du ikke er vant til at arbejde med, det er helt fint. Alt det her, det er noget, som jeg underviser i på mit mentorforløb for selvstændige, fordi det her, det er faktisk essentielt. Hvis ikke vi ved, et, hvor vi vil hen, hvor vi starter, både på et, kan man sige, et ydre plan, for det er det, der er nemmest at arbejde med, så, og på vores ubevidste plan, som vi bevidst gør, så har vi utrolig svært ved at flytte os nogen som helst vegne. Det vil svare til, at jeg tog på hovedbanegården, jeg skulle booke en rejse, men jeg vidste ikke, hvilken station jeg skulle køre fra, og jeg ved heller ikke, hvilken station jeg skal hen til. Og så ville jeg simpelthen famle i blinde. Så det er sindssygt vigtigt, at vi ikke er alene. Vi arbejder tit med ydermål, det gør vi, fordi det er det, vi kan måle, og det er det, der er nemmest at se. Men i virkeligheden, så er de ydermål bare en afspejling af vores indre tilstand, vores indre succes, mindset, vores ubevidste identitet om, hvem er jeg. Og det er altså noget, hvor vi kan arbejde på et mentalt plan. Og jeg er ikke interesseret i at løfte nogen eller nogens virksomhed fra A til B, hvis ikke det er det rigtige at gøre. Det skal jo være i overensstemmelse med dine værdier, med dine ønsker. Det skal være sundt. Så jeg arbejder altid ud fra devisen om, at vi skal skabe mere
glæde, det skal være sjovt at gå på arbejde, der skal være mening, altså vi skal have motivation til at forfølge vores målsætninger og drømme, det skal give mening på en eller anden måde. Og så skal det jo også ske, uden at vi brænder ud. Sådan så, at vi rent faktisk får en mere bæredygtig måde at leve på. Og tro mig, der er rigelige mennesker, der lever ubæredygtigt, og det kan være katastrofalt for både dem selv og andre. Men det her noget for noget mindset, det er faktisk, at du sætter dig selv i en venteposition. Og måske kan du huske den her helt utrolig smukke tegning, som jeg lavede i den første video. Og hvis ikke, så vil jeg gerne repetere den for dig. Måske skal jeg i virkeligheden tegne den på ny, for det er måske lidt nemmere at forstå. Og som sagt, det her det er en del af sportspsykologi, som jeg arbejder rigtig meget med. Moderne sportspsykologi. Og du må ikke tro, altså tag en fejl. Når vi taler moderne sportspsykologi, så handler det sindssygt meget om, at vi både opbygger mental styrke, men så sandelig også mental sundhed. For ellers så knækker vi, og det holder ingen vej. Det er ikke det, det handler om. Det handler om at have det fedt. Men prøv at høre. Her er en målsætning, en ønske, en drøm. Enten er det noget ydre, men det kunne også lige så være, hvem er jeg, når jeg er i stand til rent faktisk at gøre det her. Det her, det vil være den perfekte vej. En bred boulevard at gå. Undervejs, så vil du uværligt, du vil møde nogle sten på vejen. Der ligger nogle store sten her. Du vil møde nogle sten på vejen. Det er udfordringer. Det er dem, der bringer os ud af vores comfort zone. Det er dem, der gør, at vi vokser. Det er dem, der gør, at vi rent faktisk kommer i mål. Når vi så har et noget for noget mindset, så er vi i gang med at gå hen ad en sidevej. Og som du kan se, den bringer os ikke særlig tæt på målet. Den bringer os måske derimod længere væk. Så når vi siger, ej, men jeg kan, når jeg får den nye computer, så kan jeg det her. Eller når jeg har taget den her uddannelse, der var 4 år, så kan jeg det her. Og det er rigtigt, der er nogle ting, du måske kan, når du har gjort det. Men det forhindrer dig faktisk ikke i, samtidig at arbejde på, jeg skal ikke heller tage sådan en anden farve her, samtidig at overvinde de store sten på vejen, som i virkeligheden kun er der, fordi du mentalt opfatter dem sådan. Så det her, det bliver en, det her med at gå hen ad sidevejen og gå i venteposition, det kommer til at være en sabotør for dig. Der er noget på engelsk, man kalder shiny syndrome, shiny object syndrome. Og det er sådan en, som jeg sidder her og griner, fordi det har jeg lidt af utrolig meget. Men det har netop været sådan en, at jeg er jo inden for selvudvikling, og der er jo altid et nyt kursus. Der er altid noget mere, jeg kan lære. Der er altid noget, og hver gang, så kan det føles saliggørende. Jamen, hvis jeg bare kan det der, så kommer jeg herop. Så tror vi, at hvis vi går ud af den her sidevej, så kommer vi på magisk vis herop. Men det gør vi ikke. Vi er faktisk på vej uden sidevej. Og hvis ikke det er den, så kommer der en anden. Som har gjort, at vi faktisk saboterer os selv. Vi lægger fælder ud. Og det gør, ikke alene kommer vi ikke i mål, der vi gerne ville. Så kan vi indfri vores forventning om, at vi måske aldrig når i mål, eller det kan jeg ikke, eller jeg er en fiasko. Men hvad værre er, det er, vi faktisk ikke får vokset på et personligt plan. Fordi det handler ikke om målet. Det handler om, hvem du bliver undervejs til målet. Og der vil jeg sige, det kan jo også være en barriere. Vi talte om frygt i en anden video. Er du bange for, hvem du bliver, når du er deroppe? Der er sådan nogle historier om folk, der har succes. De bliver nogle værre primadonnaer, og nogle skiderik og alt muligt andet. Rige mennesker er dårlige mennesker. Ligger det som nogle overbevisninger hos dig? Mit spørgsmål til dig i dag, det er, hvor i dit liv har du sådan en noget for noget tankegang? Det kan også være dit parforhold. Jeg vil super gerne være sød ved min partner og give en hel masse, men jeg vil have det først fra dig. Eller det kan være, at det kan være med vennerne. Det kan være med børnene. Det kan være alt muligt, der hvor du er frivillig. Det kan være i alle mulige sammenhæng. Hvor har du sådan en noget for noget tankegang? Og der kan være masser af gode årsager til, at du har det. Fair enough. Jeg inviterer dig bare til at opdage, hvor meget dominerer det dit liv. Og hvad forhindrer det dig i, hvis du hele tiden siger, jeg skal lige, før jeg kommer derop. Så svarer det faktisk til, at du siger til dit barn på 3 år, mor skal lige arbejde, mens du i virkeligheden drømmer om at være en god og nærværende mor. Men jeg siger ikke, du ikke skal arbejde. Jeg siger bare, at barnet hører lige nu. Hvis du siger det 10 gange i træk, så hører barnet, at jeg er ikke nær så vigtig som arbejde. Så det er hele tiden noget med,
Hvad er det, vi i virkeligheden prioriterer? Hvor lægger vi fokus? God fornøjelse.